Hvad er I mest til? Hvilke farver? De er grønne. De grønne. De er meget fede efterårsfarver. Ja, vinter og sådan. Hvis det... Ja, det er mere. Det skal vi. Lige mørke, lilla og sort. Ja, ikke hvis blander. Det skal ikke være sådan. Det skal være enkle farver. Det er super. Ja, det vi gør. Blå, lilla, Det er så det, vi gør. Må jeg låne blyanten? Men... Og hvid, ja. Det kan man altid bruge. Men er der andre farver? Ja, undskyld, det er meget vigtigt. Jeg bliver nødt til at gå. Nå. Men har vi flere farver, vi skal have med? Ja. Efterårslook, men skal det være sådan en lille en? Nej, det skal ikke være sådan en stor. Jo, men det er måske helt. Men hvad skal sko skal den have på? Må jeg låne blyanten? Sort, de gode efterårsfarver. Jeg ved ikke, der er også... Altså, jeg tænker, det sker, at de har fået det med. Ja. Der er det spændende. Kom, Ida! Kom! Nej, bare red dig selv. Ida, du skal... Hvad laver du med gæsten? Fuck. Jeg laver ikke